Hej alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag skal jeg vise jer, hvordan I laver rigtig lækre og nemme tomat lunch bites. De er totalt inspireret af 7-Eleven. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har nydt igennem årene, når jeg skulle med toget den ene eller den anden vej. De er rigtig nemme at lave, og det her det er altså min udgave af de her tomat lunch bites. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Fyldet til min tomat lunch bites kommer til at bestå løg. Og i min opskrift står der bare et løg, men det er altså et mere normalt størrelse løg. De her løg de er ret små, og plus skinnet eller skallen her udenpå er også ret tyk, så derfor er der ikke ret meget løg indeni. Men hvis I har et stort løg derhjemme, så brug endelig bare et stort løg, eller som her, to mindre. Så skal jeg have mel i, her har jeg en blanding af mælk og fløde. Så skal jeg have tørret basilikum i, tørret oregano, jeg har også sukker her i, smør. Og så har jeg revet noget hvidløg, jeg kan også bruge en hvidløgspresser, salt, og så bruger jeg tomatpasta eller koncentreret puré. Eller koncentreret tomatpuré. Det er lige, hvad man vælger at kalde det her på, der står der tomatpasta. Og det er sådan set det fyldet, det består af. Så skal jeg have snittet løg her. Og ja, de her tomat lunch bites, de er kødfri. Men altså, hvis man gerne vil have, at de skal have lidt mere fylde, så kan I jo sagtens tilføje f.eks. skinkestrimler eller noget kylling. Men hak det i meget små stykker, det her kylling, inden I steger det. Fordi ellers bliver det svært at lukke de her lunch bites. Så skal løgene her bare. Og hold det op. Det plejer jeg ikke rigtig at reagere så hurtigt på. De er da godt nok skarpe. Nå, men snit løgene her i tern. Og så kan man jo vælge at tage et par dykkerbriller på, eller svømmebriller eller andet, for at beskytte sine øjne lidt. Det må være helt ny løg det her. Hold det op. Så blev løgene klaret, og ja, de er lidt stærke i dag, men løg klaret, så er jeg ellers klar til at få lavet mit fyld i en gryde, på en pande, i en sautépande, hvad I nu lige har derhjemme. Jeg smelter smør, og så tilføjer jeg min løg, og de skal ellers bare stege, indtil de er glasklare. Det er ikke meningen, at de skal have farve. Så tilføjer jeg mit mel, og det skal nu stege eller bages i cirka et minut for at fjerne den her melede smag. Mel må endelig ikke tage farve. Nu rører jeg min fløde og min mælk i lidt ad gangen, men jeg skal bruge det hele. Når alt mælk og fløde i, så tilføjer jeg alt min tomatpuré. Min oregano, basilikum, sukker og mine to revede hvidløg. Nu skal det bare lige op og boble lidt. Og så er det ellers bare at få smagt det hele til med salt og peber. Jeg kommer mit fyld over i en bøtte, det er bare låg på, og så kommer det i køleskabet i 1-2 timer, så det lige kan køle ned.
Du kan sagtens bruge det med det samme, men så er der en stor risiko for, at gulddejen smelter, og det bliver noget værre klisterstads at stå med. Og ja, de bliver altså noget pænere, de her lunchbites, når de bliver lavet med koldt fyld. Mit tomatfyld er allerede kørt ned, og jeg har taget en plade gulddej ud, og så er min ovn på 200 grader varm luft. Jeg tager en plade gulddej i gang, men der er altså nok fyldt til to plader gulddej. Der er så varmt om sommeren her, så gulddej bliver svære og svære at arbejde med. Så derfor en plade i gang for at gøre det nemmere for dig selv, og så er den allerede ved at være lidt klistret, så jeg skynder mig lidt her. Den bliver først delt på langs, så godt man nu kan. Og herefter i fem firkanter. Og de øverste, der laver jeg lige fire snit i. Pas selvfølgelig på bordet. Så skal de her over på en bageplade. Så sætter vi den her over. Ups. Og så er det så meningen, at de øverste butterdej, vi lige har skåret i, skal passe til dem, vi har nederst. Og hvis I hører noget støj i baggrunden, så er det bare vores dejlige hund Louis, der lige har travlt med at lege lidt. Nu går vi det her til siden. Bum. Så skal jeg dele halvdelen af mit tomatfyld på dem her. For jeg starter ligesom med bare lige at dele det op, og herefter så fordeler jeg det på bladerne. Og de andre stykker ovenpå. Og de starter med at lukke fingrene først. Du kan også godt bruge en gaffel. Og tryk godt ned her, og så folder jeg den lige lidt op. Det er mere for at være lidt mere sikker på, at fyldet holder sig indeni. Og så har jeg noget let pisket æg her. Bare lige at pisse det på. Og så har jeg samtidig også revet noget cheddar, og jeg har revet på det fine side af mit rivejern. Fordi så kan det fordeles lidt bedre, og det er altså ikke fordi, at der skal ret mange gram på hver. Det ser så voldsomt ud, fordi det er fint revet, men det er ikke fordi, jeg har ret meget osttørn. Nu vil jeg gentage det her igen med en anden plade butterdej og det sidste fyld, og så vender jeg tilbage igen. Så er alle lunchbites klar til at komme i ovnen, og jeg kommer dem alle sammen i ovnen på én gang, for jeg har varm luft, så du kan nemt to plader inde på én gang. De skal have cirka 22 minutter plus minus af den i en ovn. Den er, de skal bare være gode gyldne for at være sikker på, at butterdejen den er færdig bagt. Herefter så er de klar til at blive serveret. Men jeg vil lige lade dem stå og køle i cirka 30 minutter, før jeg bider ind i en. Alt det her crunchy ost på toppen, og så det der cremede fyld sammen med butterdejen. Det er for lækker. De her batter, de er frysevenlige, og de kan nydes kolde som varme, så de er også super på tur eller med i madpakken. Prøv det med. Ingredienser er som sagt i beskrivelsesboksen, samt link til dem ind på bloggen. Og så håber jeg at se jer alle sammen igen snart. Hej hej!